Okay, prøv at i dag, der skal vi lave mørbøjninger til at starte med. Det er på kurs træning, okay? Så bare... Okay. Okay, vi går ned nu. Vi går ned. 1, 2, 3. Lav lige en rigtig arbejde. Og rulle. Forbindelse op mindre end 10 batteri tilbage. Stadig. Nu skal jeg væk. Jeg kommer ind i billedet. Er I klar? Kig her. Ja. Det er tid til armbøjning. Ja, Og det var armbøjning. Og nu skal jeg vise en rigtig nogen armbøjning. Det var her. Kom her. Slut min pik. Nej. Og det er ordentligt bollebøjning. Og så kommer man sådan her. Eller min far ser til videoen. Og det er bare for sjovt, det video, det her. Det er jo bare sjovt. Jeg er i gang med armbøjning-video lige nu. Og så tager vi armbøjninger. Og vi er i gang, lille mand. Godt træk. Okay. Hvad er det for en her? Nej, du må ikke sige det. Du skal tænke på den. Tænk på den. Okay. Tænk på den. Så lægger vi den der. Jeg kigger ikke på den. Og så blander vi. Sådan der. Skal vi se, om vi kan finde den? Den er ikke der. Ikke der. Kig lige på mig. Jeg ved ikke. Det her. Det er rigtigt. Mande. Syltetøj. Skal I se noget sejt? Små børn, der ser den her video? Skal I se noget sejt? Sig ja. Nej. Det er den her. Kig ind i den her rør. Hvordan? Nej, det var ikke du. Ja, det var. Du kiggede på den. Videokamera, kig ind i den her rør. Hvad kan du se? En pik. Ikke en skid. Her. Jeg hader kort. Vi slukker ikke. Altså, du kan ikke se. Hvad kan du se her? Det er minipop. Nej, det er Montus. Nej, det er Montus. Det er Amentus. En præmie til den lille dreng, der hedder Tom. Det er lille. Mand. Ja,